Tænk dig, at 3. verdenskrig endelig har startet. Atombomber falder overalt, og hele verden er opslugt af ild og krudt. I en slik situation er dette de 4 lande, som vil være tryggest for dig og din familie. Hvis vi starter fra det 4. tallet, så er det Fiji. Fiji er den mest udviklede øje i Stillehavet, 3000 km under Australia. Fiji er rig på vakre strænder og sømat og er frataget enhver strategisk vigtig ressource, som ville få det til at fange opmærksomheden til verdens supermagter. For det andre er det så langt fra Asia, Amerika, Europa og Afrika, at bivirkningerne af krigen i resten af verden ikke vil nå det. Selv om Australia bliver angrebet, er Fiji så langt under, at det ikke er en let opgave at nå det sjøvan, fordi det er 300 flere øjer rundt det, som er næsten umuligt at krydse med nogen marine. Fiji har mye jordbrugsland og har også en ubegrænset tilgang på sømat. På grund af dette er det et verdenskendt turistmål. Selvom det er krig, vil ikke menneskene, som bor her, møde store problemer. For at vide om de 3 andre lande, klik på hele videolinken under kanalnavnet.